Hermed en lille kort indførelse i, hvad den franciskanske sekularorden er for noget. Hvad er deres natur? Øjeblik. Den franciskanske sekularorden, det er i Norden. Og det i Norden vises i, at man har et leveregel, en ritual og konstitutionerne. Hvad lover vi ved profes? Ved profes siger vi, ved den nåde, som Gud giver mig, fornyer jeg mine døbslofter og viger mig til tjeneste for hans rige. Derfor lover jeg som lægeperson gennem hele mit liv at efterleve Jesu Kristi evangelium i den franciskanske sekularorden ved at overholde dens leveregel. Vi fortsætter må Helligåndens nåde, den sætte Jomfru Marias, og den hellige Francis forbøn og fællesskabets ånd i fraternitetet altid kommer mig til hjælp, så jeg kan nå målet, som er den fuldkomne kristne kærlighed. Så vi lover at efterfølge Jesu Kristi evangelium, ikke som enkelte person, eller som benediktineroblater, eller som sekularkarmeliter, eller som cappucciner, nej. Vi lover at efterfølge Jesu Kristi evangelium som lægeperson i den franciskanske sekularorden. Og den vil jeg følge levereglen. Vi må studere levereglen, elske det og leve den. Levereglen er den de 4 dele. En prolog, som kommer fra Frans Assisis brev til de troende 1. I kapitel 1, som handler om, hvad er OFS for noget, hvad er den franciskanske sekularorden ind i kirken. Så har vi kapitel 2, der fortæller om livsførelse, ligesom hvordan vi skal leve vores liv som sekular franciskaner. Og i kapitel 3, som handler om, hvordan er livet i fraternitetet. Alle dele er lige vigtige. I artikel nummer 3 af levereglen står det, at levereglens fortolkning berører hos pavestolen. Så ikke om sig selv. Jeg synes, og jeg mener. Fortolkningen berører pavestolen, og den administreres gennem generelle almennyttige konstitutioner og særlige statutter. Særlige statutter, for eksempel nationale statutter eller lokale statutter, fordi der er altid det med, at det lokale kan spille en rolle. Så er det der generelle konstitutioner, som hver følger for konstitutioner, så kan man lave statutter til nogle bestemte situationer. Vi er kaldet til at blive hellige. Det siger også Pave Frans. Ja? Vi er kaldet til at blive hellige. Og vi kan blive hellige i den vej, vi går i, ved at være gode mennesker, ved at være gode kristne, ved at være gode katolikker. Og vi også ønsker at gå den her vej, ved at være gode franciskaner. Hvordan ønsker vi at leve, og hvordan gør vi det? For at være gode mennesker, vi kan sige, at det her er ligesom sagt lidt let, ved at følge de 10 bud. Det er noget, som alle mennesker har i deres sjæl. Conscience. Ved at være gode kristne, det er ved at følge evangeliet. At være gode katolikker, det er ved at følge kirkens lære.
magisterium, kirkens dokumenter, tradition. Og franciskaner, for at være franciskaner, så må vi følge også levereglen. I levereglen, i ritualet og i konstitutioner finder vi den franciskanske karisme. Her ser vi generelle konstitutioner, som vi også skal studere, elske og leve. De generelle konstitutioner er også delt i 3 kapitler. Den første er, hvad er den franciskanske sekulære orden? Den næste er livsførelse, hvordan lever vi i samfundet, i kirken, i familien. Og den tredje er, hvordan lever vi i fraternitetet. Levereglen, ritualet og de generelle konstitutioner er vores måde at lære evangelium. Vi må elske dem, studere dem, elske dem og lide. Man siger, at man kan kigge på levereglen og på konstitutioner ofte og læse dem som lektier diviner. Pax et bon.